Den her. Det er fordi, du har taget Phineas. Giv ham Phineas. Nej, hvorfor? Jeg vil gerne have legetid. Fuck, den kan lukke. Kirby, kom her. Hvis han skal lade være med at bide dig, så giv ham... Kom op til Albert. Gå lige ned til den, Albert. Det tør jeg sgu da ikke. Okay, film det, okay? Skal du også filme det? Så skal du sætte dig nu. Kirby, se hvem der er. Kan vi? Stop, Kirby. Du skal ikke bide mig. Jeg har lavet Jimmy. Kirby. Vi lægger det her på YouTube. Ej, Kirby. Giv ham Phineas, så stopper han.